come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind. Knock and the door will open. See and you will find. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Denne gang handler programmet ikke om én person, men om to personer, og vi skal tale om stand-up. Og stand-up, det er jo efterhånden noget, som alle de går rundt og gerne vil gøre, det vil I også gerne gøre. Lasse Madsen og Jes Busk, velkommen til. Tak. Tak skal du have. Og der er jo en pæn aldersforskel på jer to, lægger man først fremmest mærke til. Og grunden til, at I er begge to, det er jo ikke, fordi I tager ud og optræder sammen, vel? I er måske lidt sammen en gang imellem i det her open mic, eller? Jamen, det er, det er der, vi øver os. Der er der nogle steder i Aarhus og København og Horsens og Randers, hvor man kan få lov til at få et spot, som det hedder. Alle kan i virkeligheden komme og prøve det af, når de ligesom har taget tilløb, og man tør. Der er vel også et adgangskrav, ikke? Altså, det er jo ikke bare sådan, så jeg kunne komme ind og tro, at jeg var morsom, og så få lov til at gå op på scenen, vel? Det kan du godt. Kan jeg godt? Ja, det er der ikke sådan, så du lige tester af, om de nu egentlig kan være sjove? Det gør man. Man får 4-5 minutter til at begynde med, og så må man prøve. Og det er ikke altid lige sjovt, heller ikke for dem, der lytter på det, men så har man prøvet. Og nogle gange er det faktisk rigtig fedt at se en vi har alle sammen stået der første gang. Så jo, velkommen. Jamen, fungerer I så som dommer? Hvis jeg nu dukkede op og skulle være en del af det og tænkte, nu her, der er sgu en stand-up comedian, der er gået tabt i mig. Han er godt nok dybt begravet, men han er der et sted. Nu skal jeg ud og prøve mit talent. Og jeg så har været på de her 4-5 minutter, og jeg har fået et par grin. Er det så sådan, at I ikke kunne finde på at stå ud bagved og sige, ej Stig, jeg ved godt, der var en fuld dame nede bagved, der grinede over et eller andet. Men det var fordi hendes mand sagde et eller andet i samme sekund, du sagde noget. Du duer ikke til det. Vil I sige det til folk, eller vil I sige, bare keep on going, eller du skal gøre sådan og sådan? Vi vil nærmere sige, prøv at gøre sådan, og pas på ikke at ødelægge noget. Altså, der har været nogle af dem, der er meget fjernsynet, jeg vil ikke nævne nogle navne, som har haft det rigtig svært til at begynde med de første år. Og det er i virkeligheden publikum, der dømmer, og nogen bliver ved og bliver ved og bliver ved, hvor man tænker, åh, skulle du ikke prøve noget andet, men det er jo ikke op til os at bedømme, hvem vi vil have som kollegaer, og lige pludselig kan det være, det kommer. Og du siger lige pludselig, fordi det er jo egentlig en rigtig god replik, du siger der, fordi at det var også noget lige pludselig med dig. Du var faktisk oppe i 50'erne, før du egentlig besluttede dig for at blive stand-up. Ja. Og det var en tilfældighed? Det var det. Jeg har jo kørt rundt med forskellige orkester i tidernes morgen, helt tilbage fra 80'erne. Det var mit job. Jeg stemte guitar, satte trommer op, og der turnerede jeg også med TV2, Steffen Brandt blandt andet. Og ham mødte jeg en gang imellem i Aarhus, hvor han kom med sin store sorte cykel. Og vi står altid og pjatter lidt og griner. Og så pludselig en dag for et par år siden, så siger han, du skal gøre noget ved det der komik, du har i dig. Og så siger han, det gør vi sgu da nu. Vi står og pjatter. Nej, siger han, det skal være rigtigt. Ring til en, der hedder Stig Vase, som er hans kammerat. Stig Vase har også været tekniker og skriver nu stor del af alle danske revytekster. Og ham snakkede jeg så med, og han synes, det var meget sjovt, det jeg skrev. Og så snakkede vi om, hvordan jeg skulle komme videre. Og så sagde jeg, måske skulle jeg til at skrive nogle revytekster. Det sagde han så nej til. Det var hans. Men så undersøgte han og sagde, at der er ingen vej udenom stand-up. Og det ved jeg sgu ikke, hvor god en idé, jeg synes, det var. Jeg havde set det i fjernsynet og bare... Det var ikke lige det, jeg så. Du var ikke imponeret? Nej, eller? Det var sgu ikke. Nej. Altså, det er svært på fjernsyn, synes jeg, at få den nærhed og den... Altså, folk skulle komme ud og se de open mics og se noget stand-up, fordi... Det er en helt anden stemning på sådan en klub, og man griner sammen, og altså, det er 10 gange federe end på fjernsyn. Jeg ved godt, det skal være der. Men jeg gik og havde et tilløb, og jeg gik og så det på de der open mics, og tænkte, skal ikke. Men så pludselig en dag, så tog jeg mig sammen. Og så forberedte du dig hjemmefra med en 5 minutters tekst? Ja, hvor meget kan man tillade sig at improvisere, når man står der på scenen, når man er helt ny i faget?
der skal man vel holde sig strictly to the text. Der skal man have noget med, fordi jeg tror mange, det troede jeg også, jamen jeg går bare lige ind og fyrer den af. Det gør man altså ikke. Der skal komme nogle punchlines rimelig 3 minutter, ikke? Og hvis man bare står og væver, så er ens 5 minutter hurtigt gået, og så dør man på scenen, som det hedder. Og det er jo ikke sjovt, har jeg hørt. Jeg ved det ikke. Du har ikke prøvet det? Nej. Og Lasse, han sidder nikker. Ja, han har heller ikke prøvet det. Nej, heller ikke prøvet det. Tid i begyndelsen, ikke? Ja. Lasse startede jo, da jeg tror, han var 9. Ja. Nej, det ved jeg ikke. 11. 11. Et halvt. Hjemme hos familien. Ja. Jeg ved ikke. Sådan. I Horsens. Men altså, prøvede du dag på nogen, inden du gik op på scenen? Nej. Jeg gik derhjemme og havde fået at vide af ham, der ligesom leder den der open mic. Du skal lave 5 minutter, du skal tage tid på det, og du skal øve det, så du får rytmen i det. Og det gik jeg ned og gjorde, og det var en rigtig god debut. Man skal ture 2 ting. Man skal ture gå derop, og der har man altså den der, hvor man står der oppe ved baren og skal være klar, så pludselig så siger, at vi har en debutant. Han er fucking gammel, men han er rigtig sjov, siger de, ved de jo ikke, og så går man ind. Der skal man ture tage skridtet. Og så skal man turde være sig selv. Og det kan være svært nok, at man skal det. Når du siger turde være sig selv, mener du så, at man skal være lige nøjagtigt, som man er, når man går rundt derhjemme, eller ikke påtage sig en eller anden rolle, når man står på scenen? Altså, det er jo en rolle, og det, der ser rigtig improviseret ud, er ofte ikke improviseret. Men man skal ture og slippe det løs. Jeg ved, at skuespillere også har det, i stedet for at stå og sige sine replikker. Men man kan komme igennem en dårlig aften med sine replikker og få det til at lyde let og improviseret og umiddelbart alligevel. Så når man har den sikkerhed, så kan jeg begynde at improvisere. Der er nogen, der er rigtig gode til det, som starter med bare at væve rundt og snakke med de unge piger på første række. Lasse, ja. For eksempel. Er det de unge piger på første række, han er god til? Ja, det er det. Eller han mener selv, han er god til. De sætter sig der for at blive drillet af Lasse. men sig mig en ting, når du nu skal ud og optræde, eller tager rundt og optræde i dag, jamen, så kan du ikke længere nøjes med de 5 minutter. Så er du måtte bygge mere på. Er det sådan, du har lavet det hele selv, eller har du sparet med nogle andre omkring det? Altså, det der sker, det er, at når man er færdig, så er der blevet sat en, det kører vi i hvert fald i Aarhus, som skal give noter. Så giver vi hinanden noter for at blive klogere. Prøv at høre, den der var sgu ikke så fed, den forstod de ikke, og hvad sagde du der, du mumler, og alt det der, og så slipper man det til på den måde. Og når dem, der er værter på det, der er ligesom en vært, der styrer det på hver open mic, de ligesom synes, at publikum ville egentlig gerne have haft mere end ham, eller mere end det, han lavede, så kommer man op i øjeblikket af 4 minutter til at begynde med 6 minutter, 10 minutter og 15. Og man laver sjældent mere end 15 på de der open mics, okay. Fordi der skal være plads til en 7-8 stykker på 2 timer. Og men hvis du skal rundt og være et indslag til firmafesten eller til andre ting, som du også laver sikkert, ikke? Jo. Så skal du vel op og lave 20 minutter en halv time, skal du ikke det? 20 minutter er sådan en meget god ting at starte med, fordi en halv time bliver tit, det bliver tit for lang tid. Og der sker jo det, at der er en arrangør i et firma, der siger, at vi skal have stand-up, vi tager ham der. Og så er der 50, som dybest set er ligeglade. Og 10, der synes, det er en fed idé. Så man skal ikke køre det. Man skal ikke køre den ud. Og en halv time er lidt lang tid, hvis folk ikke lige synes, det er det fede. Og folk kan være der for andre årsager. Lige præcis. Lige præcis. Men når du nu skal ud i sådan virksomhed og lave stand-up. Hvad vælger du så emner at fokusere på? Altså, der er mange unge, der er yngre end dig i hvert fald, der har fokusområder, som i hvert fald drejer sig om sex og under bæltested, og jeg ved ikke hvad. Hvad fokuserer du på? Der kan jeg også være med. Hvad fokuserer du på? Vi skal jo se et klip her med dig her, inden vi skifter over til Lasse, men altså... Jamen, jeg har nogle ting, som jeg prøver på at være, være almene. Og jeg starter med at fortælle, at jeg godt har hørt de der piger, der sidder på første række, sidde og tænke, at fuck, hvor er han da gammel, ikke? Og det bliver pinligt, og det bliver politisk ukorrekt. Og det bliver det så, og jeg snakker ikke om sex, jeg snakker om forældresex, som jo sig selv er pinligt for dem at høre om, ikke? Ja. Og jeg prøver at tage lidt fra min egen hverdag. Og så chokerer jeg også lidt ved, fordi de synes jo virkelig, at jeg er gammel. Og nogle af de ting kan godt være lidt ikke grænseoverskridende, men der skal de lige tænke sig om.
Spiller du på det, at du er gammel? Ja, det gør jeg. Det bliver nødt til. Det nægtede jeg til at begynde med. Og det var helt tydeligt, altså prøv at høre her. Og de tænker garanteret sådan, fuck, hvad sker der her, ikke? Det kan blive rigtig pinligt, ikke? Nogle af dem kunne jeg jo, hvis jeg havde været tidlig i gang, været morfar til. Altså. Ej, nu har du været inde for musikerkreds, så det er slet ikke muligt. Nej, det er det nemlig ikke. Da der nogle gange, hvor jeg tænker, uha, det minder om en lille tyk pige fra Vejle i 1982. Så, men når vi nu øver os nede på Torus på Dega, som er det store open mic stand-up sted i Aarhus, eller nede på Vestergade 58, så er der jo mange unge. Nogle gange er der, i går var der 80% piger på 22 år. Så kan jeg godt have det lidt svært, fordi der er nogle af referencerne, som alle referencer. Det er ikke inden for deres referencerammer. Ja, men altså, Britney Spears, det er old school, ikke? Ja. Altså, så der kan jeg godt have, der er Lasse bedre. Ja. Det er også, fordi kvinder har meget svært ved at forstå humor. Det er dem, der kommer. Vi skal lige sikre, at han har sikkerhedsfolk på, når Lasse skal ud herfra. Altså, stand-up-publikum er faktisk mest kvinder. Okay. Og vi har snakket om, hvorfor. Og det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg tror måske, fyrene ikke rigtig gider. Hvis du har en sød kæreste på 22 år, og så skal ned, og så står Lasse lige og river den rundt, så skal de sidde og kigge på, at der står en anden fyr og er sjov. Men det gør du så heldigvis ikke, jo. Nej, det er helt ude. De kan jo egentlig bare komme, og så kan de gå, når Lasse han skal på, jo. Ja. Ja, det er jo det. Ja. Det gør de også. Fyrene, ja. Og Lasse han skal faktisk til at på lige om lidt her. Vi skal lige have et klip med dig, Jes. Ja. Og så vil jeg sige tak, fordi du havde tid til at kigge ind forbi. Jamen, selvfølgelig her. Og man kan jo booke dig blandt andet gennem live musik. Det kan man nemlig. I hvert fald, hvis man se mig på Torus på Dega og Vestergade 58. Der har vi en, der hedder open mic for voksne, hvor vi prøver at have lidt ældre komikere på, så vi kan få dem, der synes stand-up ikke er noget for dem, så kan de prøve at komme derned og kigge. Og en gammel knæs som mig, jeg har altså stadig en mulighed, kan jeg så regne det kan jeg love dig for. Fantastisk. Jamen, det kan være, at jeg kommer snigende ind en dag, og så stiller mig ved barn, og det kan være, at det bliver mange dage, jeg står der, før jeg tager ud til mig. Du skal være velkommen, bare du ikke er for god. Vi gider ikke de der konkurrenter. Tak fordi du kigger forbi, Jes. Sæt over ved siden af Lasse, og lad os lige kigge på et klip her med Jes, inden at vi skal snakke med Lasse. Jeg hørte det godt herovre. Fuck, han er gaffel. Var han ikke pine? Det var vi også. Godt løbet med ryggen. Men pine, det er den vej, vi skal. Vi skal tale lidt om EU-valg. Og forældresex. Nej. Det er helt sikkert, at jeres forældre har sex. Det er ikke sikkert, at det er med hinanden. Faktisk kun det med andre. Ikke, at det ikke giver grimme billeder på netten. Mor og naboen. I baghaven. Nej, det er vidunderligt at stå her sammen med sådan en flok unge kristne homoseksuelle. Det er godt. Vi får det til at passe sammen. Men Jesus havde også to fædre, så der er vel noget om det. Men det er også, der var en, der sagde på vej herinde, sagde, men du skal lige vide, at Jesus har skabt alt overhovedet. Så siger jeg, det er fint nok, det er godt at komme med til. Så må han også have skabt alt det kiksede. Prins Joachim, for eksempel. Grillkyllingen, det varme dyr. For stor til en, for lille til to. Han har også skabt pædofili. Det er så paven, der kører lige i øjeblikket. Han har også skabt Google, det er der ikke mange, der ved. Først lavede han Google Maps, det var let nok, det er kort. Så lavede han det der Street View, som er meget mere indviklet, end vi kender det. Der zoomer man ned i øjenhøjde, og så har han fotograferet alle byer i hele verden, alle gader, og så kan man sådan scrolle rundt på computeren og finde ud af, hvad man skal lave, når man kommer på ferie. Og Dansk Folkeparti, de er rigtig, rigtig glade for det. Så kan de blive fri for at tage på ferie. Så kan de bare slæve en havestol ind foran computeren. Sidde i net under trolden og bare have et lille dansk flag. Jeg er fuldstændig sikker på ikke at møde nogen fra andet. Nej, det er måske. Nej, en falafelbånd. Nej, ikke på hotel. Havde I en god jul? Ja. Godt. Jeg har det også fint. Jeg har fået byttet alle mine gaver til kontanter. Svigermor sendte hjem. Ikke en kiste, men alligevel. Så har jeg fået den der lille gave, man får. Den der lille sæk, der 2 kilo, man ikke kan skide væk.
Jeg er lidt ramt af det der Facebook-univers der, og det der Facebook-chat og sms, hvor de alle sammen de skriver noget, som de så ikke mener alligevel. Så man skal forstå noget andet med, ved at sætte nogle bogstaver efter, eller nogle små gule mænd, der smiler eller et eller andet. Så mener de noget andet. Knep mig, kommer, knep mig, lol. Jeg ser, at jeg lige sidder og porno, sur smile. Fuck dig, Jan. Ej, jeg synes også, de der reklamer, der er ude på siden der, som er sådan målrettet, hvad jeg har skrevet i min profil, det er heller ikke fedt. Jeg kom til at skrive min alder. Så kom jeg til at skrive, at jeg var enlig. Så jeg får en masse reklamer fra sådan nogle russiske dating-sider. Så du spørger, altså. VVV, jeg skal sådan have opholdstilladelse nu. Ja, og mens vi sad her og så klippet med Jes, der har vi lavet et lille skift, og Jes har lavet mere end et skift, kan jeg se. Hvad fanden er det for nogle briller, du har fået på? Jamen, vi er på Graceland, så ja. Det er en hyldest til kongen. Det er hyldest til EP himself. Ja, det må man nok sige, ikke? Før der var nogen, der lavede noget, havde Elvis lavet det hele. Ja. Og Lasse, har du lavet det hele? Ja, jeg vil bare lige kommentere på det der med, at vi lige har skiftet. Det er fordi, vi kun har to mikrofoner. Ja, det er det. Det er jo, budgettet er ikke særlig stort. Det men, er det ikke, men stadigvæk, men det er omvendt, så er folk glade for det, så slipper man for at høre på begge to på en gang. Ja, ja, lige præcis. Ja. Men det er rart at være her. Det kan jeg sige. Det er dejligt at høre, Lasse. Har du prøvet det hele? Hvad snakker vi om? Du har det, Jes han sagde før om, at før Elvis gjorde noget, der havde han gjort alt, han havde sagt. Nå, jamen, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg er i seksuelle baner, men ja. Jeg er det, altså vil sige, i min alder i betragtning, jeg er ret, altså, jeg har prøvet lidt af hvert. Du startede meget tidligt med det her stand-up. Var du dybt fascineret af det som knægt? Jeg har altid godt kunne lide at få folk til at grine. Jeg tror, det er der, den ligesom starter. Det er jo en god måde. Det er tante Anna, der grinede lidt af dig, og så... Jamen, det var altid sådan en klassens klovn og ting og sager. Så var jeg som sagt 17 år gammel. Kom på en open mic første gang i København og prøvede det. Så tænkte, det var sgu egentlig fantastisk der. Det var lige mig. Så sådan er det startet. Så jo, jeg har også haft lidt... Altså, jeg har godt kunne lide stand-up, men det er bare hele det der med at få folk til at grine. Jeg tror egentlig, det betyder mere for mig end stand-up. Sådan den genre. Ja. Man kan få folk til at grine på mange måder jo. Man præcis. Kan jo klovne lidt rundt jo. Jamen præcis. Gør du også det? Det gør jeg meget. Jeg elsker at klovne rundt. Det er næsten, jeg tror, jeg er mere komiker, end jeg er stand-up komiker. Jeg tror ikke, man kigger på mit materiale og tænker, det er et godt stand-up materiale. Jeg tror, man kigger på mit materiale og tænker, det vil også kunne gå i en revy. Så jeg er mere komiker. Det der som sagt, bare med at få folk til at kunne grine, så er jeg egentlig ligeglad, hvordan jeg får den. Hvordan jeg gør det. Men hvor henter du inspiration fra til, og, når du går på scenen og skal være sjov? Det er lidt forskelligt. Altså, jeg improviserer meget. Det kan jeg godt lide at fange et eller andet i lokale. Det giver noget helt specielt. Og så ligesom Jes, bruger jeg også min hverdag og ting og sager. Det, der sker bare op i mit hoved, det er, at jeg forklarer nok ikke historien, som det er. Det kan være, at jeg har oplevet, at jeg væltede på cykel. Og så er det måske lidt sjovt. Og så bygger jeg bare en masse ting på, og så lige pludselig har jeg 10 fantasiminutter. Altså alt muligt. Så er det egentlig det, der var det rigtige i den 10-minutters historie, det var, at jeg væltede på cykel. Og så kan der jo lige pludselig komme alt muligt sjovt ind, at jeg så et fly, eller der kom en klovn, eller et eller andet åndssvagt. Så jeg bygger bare mange ting op i hovedet. Så et eller andet sted, så er det også det, at du skiller det her med stand-up og komiker, eller egentlig masser det sammen, han er så, fordi komiker jo typisk sige, det er en tekst, der er skrevet til en, som ikke nødvendigvis behøver at have noget som helst med det, du har oplevet at gøre, hvor stand-up jo meget ofte skal tage udgangspunkt i ens hverdag, eller ting og sager, der sker i dagens præcis. Danmark, eller verden lige nu og her. Er det ikke sådan meget godt skitseret? Jo, det kunne jeg godt sige. Jo, det giver meget god mening der med... Med stand-up, det er tit eller andet med måske, eller ikke tit, men folk måske, der er lidt sure over et eller andet, eller sure over et politisk parti, eller sure over rygeforbuddet, eller et eller andet. Og så tager de ligesom det, eller tager noget fra deres egen hverdag med kæresten, eller ting og sager. Så det kan du meget godt sige på den måde. Ja, og du er jo ikke nogen kæreste. Så hvad gør du? Er du sur over det? Er du nej, sur det er over jeg ikke. Det er jeg får, jeg ser jo flot ud. Det kan vi ikke komme udenom. Så det der kommer der et par til. Jeg ved ikke lige, hvad betyder det der, Jes? Medium. Nå, okay. Du kan se nogle det er ikke, andre unge dernede. Wow. Der snakker han om pigerne. Men det er ikke ret lang tid, der var en ung pige, der kom hen til mig efter og sagde, hey, du har tabt din taske. Men det var synes stadigvæk, du var lidt der. Altså et eller andet, der var en kontakt. Det var der i hvert fald, og ja. Det var en god kontakt. Det var halvt inden, som man siger. Hvad skete der så efter, du havde fundet tasken? Hvad siger du? Skete der noget efter, du havde fundet tasken? Nej, jeg gik efter hende. Blev du så anholdt, eller? Nu er jeg single og polititilhold, så det hele kører for mig. Ja, det kører for dig. Ja. Når du laver dine tekster, nu snakker vi lidt omkring Jes, hvordan han arbejder med sine tekster. Arbejder du også alene, eller er det sådan, så du bruger de andre, når du skal udvikle tingene?
Jeg bruger også det der med noter, som han snakker om, det er faktisk en meget god idé, men man lige siger til en, for eksempel, gider du se mit show, så man lige siger, hvad skal der laves der, og tænker, det man oftest gør, det er at cutte ting ned. Altså det er simpelthen for langt, det her, den her historie, den er for langt. Du fortæller det på 4 minutter, i stedet for på 10 minutter. Der er meget fyldt. Det skal skarp. Ja, det skal det. Det skal ja. Jo, det, altså. Jeg skal, for min vedkommende, der handler det om folk til at grine, så er jeg ligeglad med, om de får noget med, og tænker. Eller de går derfra og tænker over livet, det er jeg ligeglad med. De skal gå derfra og græde af grin. Ja, fordi hvis de ville det, skulle de gå ud til foredrag. Lige præcis. Ja. Ja, der kan men, du gå. Men hvad? Du sidder og ryster på hovedet, Jesper. Er det efter, du har fået de der elvesbriller på? Der må godt være noget kendt. Det har Lasse også. Han ved det bare ikke. Nå, han er red over ting. Ja. Nå jo, men det er bare, altså, det er jo forskelligt, hvordan man har det. Kan du også mærke, at timing er vel også alt, når man er stand-up? Altså, hvis man leverer den lige en eneste skæv, den en lille smule forkert, så griner folk ikke, hvis den leveres perfekt. Men det er timing er jo alt, ja. Du kan ødelægge en joke meget let ved bare, altså, ved bare at sige den. Der handler meget om timing og tonefald og råb og ting og sager. Og der er mange ting, der Hvor henter du inspiration til det her? Hvordan får du timet tingene? Det ved jeg tror, hvor det ligger sådan i, det kan du også høre, det er lidt ligesom sådan et stykke musik, eller man kan høre rytmen. Hvis man hører en eller anden god sang, så kan man også høre rytmen, den er god i den. Det ved Kim Larsen også, en god sang. Det ved Medina også, når hun laver musik, sådan, den skal ligge sådan her. Ja, så skal du finde, er det Kim Larsen eller Medina, vi snakker om? Det er Medina. Okay. Jamen, det var det der med singler. Hvis man ser det her og har lyst til at ringe eller ting, så kan jeg sige. Men hun er ikke ledig i øjeblikket, som vi ved. Men omvendt så er Medina ret ofte ledig, men en ganske kort tid i gangen. Jamen, det er rigtigt. Jeg ligner også lidt Christoffer. Ja, der er sgu det fik jeg formuleret forkert. Jeg ligner Christoffer, men stadigvæk. Du skal bare begynde at skrive Christoffer, når du skriver autografer sådan hjemme. Jamen, det gør jeg. Så er du ikke single længere. Nej, overhovedet ikke. Nej. Ja, men kommer du rundt og optræder? Du har været rundt med Thomas Warberg, er det ikke korrekt? Eller? Jo, jeg var rundt eller med hans. På et af hans, inden han lavede sit one-man-show, der havde han sådan Thomas Warberg med venner, hvor jeg fik lov til at være med på det. Ellers så tager jeg rundt til forskellige. Men var det ikke hans venner, han er med? Jo. Men hvad fanden lavede du så? Nå, men det var det igen. Du har tabt en taske, og så fik jeg hæt i okay. Den. Den virker hver gang, du. Men så tager jeg også rundt til firmaer og sådan ting, altså jeg optræder, hvor de hører mig. Man kan høre sig til sin julefrokost, hvor jeg laver specielt rettet materiale. Hvilket kamera kigger vi? Ja, det var det der med specielt tilrettet, ikke også? Ja, lige præcis. Til en god pris. Ja. Og der kan man høre dig ud. Er det firmafester, du gør mest i? Ja, et firmajobs eller sådan firmaer, og så også skoler og ting, altså ja. Og fødselsdage og sådan nogle ting. Vi kommer nogle gange ud for lidt af hvert. Ja, på det her skole, så vil jeg også sige, altså med din aldertid i betrækning og sådan ting, så er skoler og gymnasier måske bedre for dig end firmafester, fordi så er det nogle ældre damer, du får slæbt med dig hjem, jo. Nå ja, men jeg tager, hvad jeg kan få. Nu skal vi heller ikke tænke os at være kredsen her. Nej, okay. Sådan det. Det har jeg lært af min mor. Man får dem, der bliver serveret. Ja, men det, der skulle du lære lidt af Christoffer måske. Det er godt sket. Nå, nu kommer vi ud på et sidespor her. Hvordan finder vi tilbage igen? Jeg tror, vi finder tilbage igen, men vi lige sætte et klip med dig en gang. Popsanger. Så skal vi ikke lige tage et lille klip med Lasse, mens de to herrer griner færdige? Hej. Hey, jeg har fundet ud af noget. Det er en lille ting, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Hvis for eksempel er en eller anden i jeres vennegruppe, der siger, ej, puha, det er den tredje i måneden, og jeg har kun 100 kroner på en konto. Så er der en eller anden, der siger, du ender i luksusfælden, du ender i luksusfælden, du ender i luksusfælden. Det var meget upassende. Men man gør det ikke ved andre TV-programmer. Det er ikke sådan, at man siger, jeg tror, at det her hus, det koster 2 millioner. Det koster 2 millioner! Klaus, du kommer i Hammerslag! Eller hvis man sidder til en fest, og man ikke kender den, man sidder og siger, hvad laver du så til daglig? Og vedkommende siger, jeg går på HV. Du er noget i Paradise! Du er noget i Paradise! dejligt at være. Jeg tog toget til Aarhus. Det gør jeg tit. Det er dejligt til toget. Så jeg, det der sker, det var, jeg tog ned på Banegården. Jeg sagde farvel til min mor. Og ja, jeg bor hjemme. Det ved jeg ikke, om det kommer fra nogen surprise. Det gør jeg. Det naturlige skridt, det er ikke, at jeg flytter ud. Det er mere, at jeg flytter ind. På mit eget værelse. I stedet for at sove på min værelse endnu stemme. Men det er også det, jeg skal op til at flytte hjemme fra. Det er så problematisk. Det er mega problematisk, og hvad hedder det? Det er problematisk, at man bor hjemme. Det er jo træls, når der kommer en pige op til mig i byen og siger, hvad skal vi komme til dig, Bjørk? Høj og voldsom sex. Så er jeg nødt til at sige nej, fordi jeg bor hjemme. Nu er det godt nok aldrig rigtig sket, at der kom piger op til mig og sagde, ja. Vi er jo høj og voldsom sex, men det er da kun et spørgsmål om tid. Jeg har bestilt nyt ansigt, og kommer til at blive en lille Claus Elming.
Men man scorer, det skal lige en skrue ind, man scorer ikke ret meget på at være komiker. Det gør man ikke. Der er ikke så mange, der kommer op til mig efter et show. Det er mere sådan, hey, du har glemt din taske. Der er ikke så mange, der kommer op. Jeg har prøvet en gang i Vejle, hvor der kom en pige op, der jeg havde været ude og optaget sammen med Ruben Sølser for min Malmberg. Så kom der en pige op til, at vi stod på McDonald's, fordi vi kan. Jeg skal lade være med at sige det der, fordi vi kan. Og jeg optog på et tidspunkt også det der, fordi vi kan. Så gik jeg til venstre, og sidder der en spastiker i. Og han kunne ikke. Nej, det er sjovere nu. Så var jeg inde på den der McDonald's der. Så kommer der en pige ind, der er sin joke. Så kigger hun først på Ruben Sølter og siger, jeg så dig i aften. Hold kæft, hvor er det sjovt. Du var mega griner. Du var mega sjov. Ser på Mikkel Malmberg. Jeg så også dig i aften. Du var mega sjov. Du var mega griner. Så tænker jeg, nu er det min tur. Det er jo grunden til, hun har vælget mig til sidst. For at sige, ja, Ruben og Mikkel Malmberg, de var meget sjov. Men dig, Lasse Madsen. Du var den sjoveste der med alle sammen. Og jeg tænker, Rose. Og hun peger på mig og siger, dig der, står du i kø. Er du så fulltime stand-upper, Lasse? Nej, jeg går op på HF ved siden af. Ja? Det siger faktisk nu, at jeg skulle have været i skole i dag, så den tager du på din kappe. Ej, pokker så også. Lasse er syg i dag, kære lærer, så ja. Jeg har lagt mærke til, at han har stået og snøft derude, før vi gik på. Nå, men Lasse, så det vil sige, hvad går du efter at skulle have en anden speciel uddannelse, så du har noget at falde tilbage på, eller satser du 100% på stand-up? Jeg satser 100% på stand-up, eller komik i det hele taget. Det er min drøm, og det er det, jeg har lyst til, at kan se, det går den vej. Så egentlig HF, det laver egentlig bare for at gøre mine forældre stolte. Det er ikke altid, de er lige stolte over, at jeg står på en scene og råber. Hvad siger de til, at du gerne vil være stand-upper? De siger, for helvede, tag dig en uddannelse. For helvede, tag dig en uddannelse. Og det gør du. Du bliver snart smidt. Det gør jeg også, ja. Men så jeg siger jeg er lige sammen med Stig her, så det er jeg nødt til. Fantastisk. Vi skal lige have et klip til med dig her, så folk kan se, hvor sjov du er herfra. Og det er fra Bremen, ikke? Ja. Du er Flensborg. Det var skønt. Vi tager lige et klip her fra Bremen af med Lasse Madsen. Vi skal give en stor hånd til Lasse Madsen. Tak skal jeg have. God aften. Jeg hedder som sagt Lasse Madsen, hvis man er på Tinder. Jeg var ude og, jeg var ude at handle her forleden dag, og så slår det mig fandme, at jeg er forresten single. Ja. Det er og tak for det. Jamen, det er jeg blevet, og I skal ikke have ondt af mig. Det skal I virkelig ikke, for det var en fælles beslutning. Min ekskæreste tog med sine veninder, så det var jeg rigtig glad for. Ja, det var en rar sms. Men nu skal jeg ud og score. Jeg skal ud i byen og score, og det går faktisk rimelig dårligt. Og jeg tror, at grunden til, at det går dårligt, er, fordi jeg kan ikke lide at være ud og score. Jeg hader det. Det er det værste, jeg ved, for det er ligesom at finde en parkeringsplads. Alle er optaget. Til sidst ender med at skide på sin civilhed og tage en handicap. Er det ikke rigtigt? Jamen Lasse, du kan jo godt det der op på en stand-up-scene, kan vi se her i klippet her. Og det har vi også bemærket med Jes. I er jo begge to nogle morsomme fyre. Du kom bare lidt sent i gang. Ærger du dig over, at du kom så sent i gang, Jes? Nej, egentlig ikke. Altså, tingene er jo, som de er. Jeg skulle lige drikke en masse bajer først og en hel masse pjat, ikke? Så jeg har en anden måde at gøre det på. Eller det er aldrig for sent. Prøv noget nyt, ikke? Jeg vil sige, det er en kæmpe inspiration for sådan nogen som mig, som er 20 år og har livet foran sig, og det virker nogle gange lidt skræmmende, at man skal lave det samme hele tiden. Så synes jeg faktisk, det er enormt inspirerende at se en som Jes, som min alder 50 år vælger at skifte fuldstændig karriereretning. Det synes jeg, det giver blod på tanden. Jeg er stolt af at kende ham. Jeg elsker dig. Du er også fed nok. Du er også fed nok. Det er sådan meget diskret sagt, ikke? Han har solbriller på. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I begge to havde tid og lyst til at komme herind og være med i programmet. Ja, og held og lykke med jeres karriere fremadrettet. Tusind tak. Og dermed kommer vi frem til vejs ende af denne her uges Welcome to My World. Tak fordi I kiggede med, og forhåbentlig på gensyn i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles I guess still happen now and then.